scorer 2. Også har haft en fin kamp. Oppe på 9 scoringer og 9 point her, skal jeg sige, men... Turnover. Og alley-oop. Ja. Aggressivt forsvar her. Horsens, der går hårdt til Værløse-drengene. Øj! Ja, den stjæler han. Bromfields, og så kan det være. Der kommer 2 point, det gør der. Pres på klokken. Broomfield. Fejl. Bromfield. 20-16 nu. Den på egen banehalvdel. 3 sekunder tilbage. Her kommer afslutningen. Og... Så er det altså ret af det her 13 points forspring. Han tager så også god tid i angrebet her. Og skud lige pludselig. Den har Amager ikke helt fået hul igennem endnu. Og det vil være synd at sige. Ja, det er jo ikke afgjort, men de har den altså i deres hulehånd lige nu. Med til bolden. Tak for det. Ja. I kampen. Baker. Får han endnu en mulighed. Ny træer, den. Det her også Quackenbuss fortalte os i sidste overtime-udsendelse, at han er så spejler. Holdets mand, helt nede på jorden. Ja, godt spil igen. Stærkt spil. Og Kralic var det med sin første 2 for dagen. Wow, den går i.